Blandt Yokohamas Supercup-bilerne, der er det Dennis Johansen sammen nummer 7 i den røde Peugeot 206, der er frem foran Per Sørensen i Ligby Molly-bilen. Og jeg vil nok sige, at i går var det nemlig sådan, at Dennis han havde gevaldige problemer med gearkassen. Bilen er trådt med gear hele tiden. GT kører i 1:20.7. Men har altså lige 3 sekunder nærmest i lommerne. Så det skal gå meget skidt over de næste 6 minutter.